Frihavnskompaniet har været mit mødested, mens jeg har haft det allersværest. Et sted, hvor jeg kunne komme hen og have det svært at få hjælp til, om det var noget socialrådgiverbistand eller et kæmpe kram fra Brian. Og jeg har virkelig sat pris på det her medborgercenter. På folkemødet på Bornholm er vi taget på besøg hos Landsforeningen af Psykiatribrugere. Her fortæller Sydhavnskompaniet om, hvordan de laver en værdig og meningsfuld beskæftigelsesindsats. Så kan jeg lige fortælle ud fra mig, hvordan jeg kom ind i Sydhavnskompaniet. Og jeg har jo boet derude i sikkert 10 år eller sådan noget, og jeg har aldrig hørt om Sydhavnskompaniet. Så var der en annonce i avisen, hvor der stod, at jeg kunne komme på mini-højskole. Og jeg var røget ned med flaget for nogle år forinden, og havde det skidt, og begyndte at isolere mig. Og jeg vidste godt, der var noget med væresteder og sådan noget, men det synes jeg nu alligevel ikke. Ups, skulle jeg nu også til at sådan påtage mig en ny identitet, som et eller andet, jeg ikke lige kunne have med at gøre? Det kunne godt være, at jeg var psykisk sårbar, men det havde jeg da ikke lige sådan lyst til at gå og skilt med. Så derfor tænkte jeg, wow, et medborgercenter. Og en mini-højskole, det svarede lidt til det der selvbillede, jeg gerne ville bevare, og som jeg stadigvæk har rigtig meget brug for at bevare. Vi har alle sammen brug for at komme ud med det bedste i os. Så jeg startede på mini-højskole, og den første, der sådan kom hen imod mig, det var Heidi, og jeg tænkte, hold da op, der er da godt nok kram for alle pengene. Og jeg tænkte, kan det da være rigtigt? Er det sådan en professionel facade? Men det viste sig simpelthen, at sådan er Heidi. Og at det er en kultur her i Sydhavnskompaniet, at man giver hinanden kram. Og jeg har også fået masser af sådan nogle dybe, varme kram af Brian, som er leder på stedet. Og det er jo bare fantastisk. Så føler man sig på lige fod og som en del af det der team. Og det er også det, der har gjort, at jeg så har fortsat med at komme i Sydhavnskompaniet, fordi der var rart at være. Og folk var på alle mulige forskellige steder i deres liv. Men jeg oplevede ikke, at jeg var puttet i en kasse. Så det der med at være et medborgercenter, jeg synes, det er genialt at kalde ting et medborgercenter. Tænk sig at arbejde med at udvikle et lokalsamfund, i stedet for at blive puttet i en lille kasse for psykiatribrugere. Det er så lige min holdning, og der er andre, der har rigtig glæde af at komme på væresteder, så det er ikke fordi, jeg vil disse, det er bare lige det, som jeg har brug for. Og jeg vil lige gøre det sådan lidt konkret, fordi jeg synes også, det er tit lidt sjovt at høre, hvordan folk konkret, hvad de har fået ud af at komme på steder. Jamen altså, for det første den her mini-højskole, jeg var jo i udredning og havde en rigtig dårlig økonomi, så blev jeg frivillig brødafhenter. Så jeg endte godt nok med at tage nogle kilo, fordi at, jeg kom til at spise rigtig meget økologisk brød og kage. Altså rigtig fint fra Emery's. Ja, de donerer simpelthen til Sydhavnskompaniet, så man kan komme og hente. Så ja, de der kilo, det er sgu okay altså. Det var jeg meget taknemmelig for. Og jeg blev jo hængende og kom til at snakke med folk. Så det endte også med, det var også fordi jeg var sådan lidt tilfældigvis sådan kommet med i en bestyrelse i Bedre Psykiatri, som er en pårørende forening. Og på et tidspunkt så blev vores formand psykotisk. Og så endte det med, at det var mig, der blev formand, for der var ikke andre, der kunne bære det. Og det var jeg jo meget i tvivl, kan jeg være formand, og jeg er jo sådan og sådan og dit og dat, men jeg blev i hvert fald lokal med formand for det, og så har jeg jo kunne bruge Sydhavnskompaniet som platform til at arrangere en masse foredrag om et eller andet med psykiatri, så jeg har i hvert fald mødt mange krøllede hjerner. Vi har lige haft en debat om krøllede hjerner. Altså sådan nogle mennesker, der skulle være nogle sjove nogen, om der var 1, 2, 3 eller 12 diagnoser, det var lige meget. Hvis de havde noget at byde på, så er de selvfølgelig blevet budt ind og fortalt om deres projekter. Om krigsveteranfodbold eller Salon Prana, som et sundhedscenter med gratis alternativ behandling. Det er sådan nogle profiler, der kommer. Josef Blytner kommer for eksempel i Sydhavnskompaniet. Så de blev
inviteret ind til alle de her foredrag, og rigtig glad for at så også få mad. Så fik vi jo sådan mad bevilget. Det er jo Fødevarebanken. Der er jo også et samarbejde med Fødevarebanken. Så i forhold til folk, der kommer her, sådan, hvis I vil have idéer til, hvordan man samarbejder med nogen, så tror jeg altså lige, man skal snakke her med folk fra Sydhåndskommandiet. Men det var vist det, sådan i korte træk. Jeg tænker bare sådan meget kort, for jeg synes, det er så vigtigt og så rigtigt, det som... Som Andrea, hun siger, at for os er det meget, meget vigtigt, at vi ikke er et specialiseret tilbud til en bestemt målgruppe. Vi siger, at vi er et åbent tilbud for alle, men med en særlig rummelighed over for folk, der eventuelt kan stå i en svær situation. Så det der med, at vi ikke er enten for psykiatribrugere, eller vi ikke er for hjemløse, men vi er for alle, men med en særlig rummelighed, det tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt. Og så tror jeg også det der med, at der er så mange... som vi går og siger, der er mange veje ind til Sydhåndskompagniet. Og det er selvfølgelig også kvæg af, at vi har mange forskellige aktiviteter. Og de der aktiviteter kan jo blive skruet op og skruet ned på, alt efter selvfølgelig, hvem der lige er i huset i den og den periode. For det er klart, det svinger jo enormt meget, både antal, men også kan man sige, hvem det er af konkrete personer, der er og bruger vores sted. Så det der med, at der skal være mange veje ind til huset, det tror jeg også er rigtig, rigtig vigtigt. For mange, mange år siden, da vi havde startet Sydhåndskompagniet op, der bad vi folk om at komme ind og fortælle, hvad de har brug for i Sydhavnen. Hvad for et tilbud havde man? Og man havde mange forskellige aktiviteter i Sydhavnen. Man havde en masse græsråd, man havde noget beboerdemokrati, og man havde nogle væresteder osv. Men man havde brug for noget anderledes og nyt, men hvor der også var plads til den slags ting. Og i den forbindelse på tværs af boligsociale sektor og private NGO'er og kommunen, så lavede man et partnerskabsprojekt, som hed Sydhåndskompagniet. Og der ville vi så, det som var vigtigt, det var, at vi gik på flere ben. Dels så ville man have en frivillighedsindsats i Sydhavnen. Man havde noget beboerdemokrati, som man ikke rigtig kaldte frivillig, og man havde noget... kulturhus, hvor der var meget aktions, og det var blevet besat og udviklet sig derfra. Men man havde set til Vesterbro, hvor der var en masse frivillighed. Og der startede vi op med noget frivillighed ude i Sydhavnen, og vi startede op med noget beskæftigelsesindsats. Det, der skete, det var, at sydhavnerne kom med en masse, et væld af forskellige aktiviteter, som de ville, og noget af det, det var en værdig og meningsfuld beskæftigelsesindsats for borgere langt fra arbejdsmarkedet. Det var en præmis. Og så fremme frivillighed, Og så være en organisation, som samler erfaringer op og kulturbærer. For man havde haft så mange projekter, som var blomstret op og havde kørt en 2-3 år, og så blev det lukket ned. Og de erfaringer blev ikke implementeret, de blev ikke brugt i lokalsamfundet. Så 2 år efter kom der et nyt projekt, men nøjagtigt det samme, som ikke byggede videre på de erfaringer. Der havde man brug for en kulturbærer og en, som havde fingeren på pulsen i hele Sydhavnen og vidste, hvad der skete nede i Bådhavnen, men også var med. Så på den måde, så tror vi på netværk og har altid været med i forskellige netværk. Og der sidder vi også med i frivillighedscenter, vi sidder med i lokaludvalget, vi sidder med i styregrupper, områdefornyelse osv., fordi vi har en finger på pulsen ude i Sydhavnen, og på lørdag, der har vi et stort arrangement. Det kan være, en af de andre kan fortælle mere om det. Okay. Jamen, jeg hedder som sagt Heidi, og Andreas sagde, hvad mange titler her. Det er jo også sådan, at når man er ansat i Sydhåndskommuniet, så har man måske mange titler, og man har mange opgaver. Mange titler og mange opgaver, fordi at vi spreder os bredt og iværksætter rigtig, rigtig mange forskellige aktiviteter. Nogle aktiviteter lever i lang tid, andre aktiviteter lever ikke så lang tid. Nogle aktiviteter bliver aldrig nogensinde til noget. Og det er en grundpræmis, og det er også, kan man sige, som det skal være. Fordi de aktiviteter, der enten lever videre eller har et vist antal levetid, det beviser også, kan man sige, eller matcher de behov, der nu end er, og de lyster og energier, der er. På baggrund af de folk, der kommer ind ad døren. Fordi de folk, der kommer ind ad døren, skal jo også være rammesættende for, hvad der kommer til at ske. Så en af mine opgaver er blandt andet også at være med til at kan lytte på nogle af de ønsker og behov, som nogle af borgerne, der kommer ind til os, kan have. Og være med til at facilitere eller sætte en ramme for, jamen, hvordan kan det her så lade sig gøre? Og så gerne give bolden videre
til dem, der er kommet med ideen. Det kan være, jamen, skal vi spille fodbold hver torsdag? Jamen, det er fint. Det er ikke mig, der skal ud og spille fodbold hver torsdag. Men jeg kan være med til at hjælpe eventuelt, eller sende ramme for, hvordan man kan komme til at spille fodbold om torsdagen. Derudover så kører vi selvfølgelig også mange forskellige og strukturerede projekter. Nogle af dem, som Brian også har været med inde omkring. Og som sagt, så har vi også, deltager vi ud i lokalsamfundet. Vi blander os i lokalsamfundet, vi er med i lokalsamfundet. Og det er ikke bare os ansatte, der er det. Nej, det er også både brugere og frivillige og aktiverede. Vi hiver med ud i lokalsamfundet. Og en af tingene, det er blandt andet Sankt Hans på lørdag. Bydelen store Sankt Hans arrangement, hvor vi, kan man sige, river alt ud af huset og flytter op på vores lokale kulturcenter. Sælger mad, sælger øl og vand, er med til at lave bål, er med til at lave heksen, med til at arrangere det her store arrangement, hvor vi får mobiliseret og synliggjort de mange brugere og frivillige, der kommer hos os, får dem med til at engagere sig og tage ansvar. Det er rigtig godt. Det er godt for dem, det er godt for os, og det er godt for lokalsamfundet. Og det giver også lokalsamfundet nemlig den mulighed for at kan se på de her mennesker og opleve de her mennesker i en helt anden og ny rolle måske. Ting, som de ikke lige havde oplevet, de her mennesker kunne være bidragende omkring. Så ja. Jeg tænker, om jeg skal give mikrofonen videre til en af vores andre frivillige repræsentant i vores bestyrelse. Det er mange år. Jamen, jeg er så en af dem, der er kommet ind ad døren, bogstaveligt talt. Jeg kendte en enkelt person, der var ansat i Sydhavnskompagniet, og så kom jeg forbi en gang imellem, hilste på ham, og jeg brugte computerne og brugte mange af de ting, som vi havde tilgængeligt der, men var ikke sådan fast til stede i lang tid. Og på et tidspunkt så blev jeg så engageret i at gå ind i at lave noget live rollespil for børn og unge ude lokalt. Vi er jo ude i Sydhavnen, hvor det er sådan et halvfattigt kvarter, så det skortede ikke på rigtig, rigtig mange tilbud til unge derude. Så det var noget, der blev startet op, og jeg kom ind, fordi at jeg kunne tegne og kunne nogle kreative ting. Så der kunne jeg bidrage med noget. Og så er jeg sådan langsomt gået mere og mere ind og engagerer mig. Vi har typisk nogle faste fællesmøder, hvor man hører om, hvad der sker og hvad der er andre tilbud. Så når først man er kommet ind, så kan man høre lidt om, hvad der ellers er af muligheder. På den måde, så kan man byde ind, når det så er, at man er klar til det. Og på et tidspunkt, så bliver jeg klar til at begynde at tage det, der kaldes en husvagt, som er bruger frivillige, der tager en vagt, hvor de simpelthen hjælper med at få dagligdagen til at fungere, sørge for, at der kommer kaffe op, at mange af de praktiske ting er klar, at man lige hjælper med, at folk ikke slås om, hvem der skal sidde ved computerne, og hjælper dem, der har nogle aftaler med at finde ind til aftalerne, eventuelt få noget kaffe, inden at de kommer ind. Så der engagerede jeg mig ind over via det, og har engageret mig mere og mere igennem tiden, efterhånden, som man fundet ud af, at man kan nogle flere ting, og man godt kan byde ind på noget mere, så er jeg blevet mere og mere engageret. Og har sidder blandt andet med i lokaludvalget også, ligesom Brian gør det over. Og jeg er med i frivilligcenters bestyrelse og engageret en masse andre steder i lokalt. Og nogle af den lyst til at engagere mig lokalt er også helt klart blevet opdyrket af, at jeg har været både bruger og frivillig i Sydhavnskompagniet. Og ligesom har taget sådan et langsomt skridt ind på nogle ting, og så engageret mig mere og mere. Og nogle af de bestyrelser og de sociale konferencer og ting, som jeg deltager i, når det er, personalerne ikke har tid til det, fordi der er en presset hverdag også, hvor jeg så får lov til at træde ind. Altså, det er jo sådan nogle ting, der er kommet hen ad vejen. Det er bestemt ikke noget, som jeg synes lå i kortene for mig, da jeg startede, at det var sådan nogle ting, jeg skulle være med til. Men det kommer sådan langsomt, og hvis man har modet på det, og synes, at det passer til noget, som man egentlig har en interesse indenfor, så er der en mulighed for i Sydhavnskompagniet at engagere sig mere og mere. Hvilket jeg synes er en af styrkerne ved det, helt klart. Så kan jeg jo også så fortælle om det fællesmøde, som der er, som er en rigtig god vinkel til at komme ind for os. Fordi det er et møde,
hvor vi i bund og grund går igennem, hvad har vi af aktiviteter, hvad har vi af ture, hvad har vi af, der generelt sker, altså alle de forskellige steder, hvor vi nu har nogle lokaler eller nogle aktiviteter, og hvordan kommer man ind i det, kan man stille spørgsmål til. Sådan, og det er sådan der, hvor man blandt andet kommer ind og bliver taget imod. Og når det så er, som Brian også siger, når det så er, at man ligesom har været der et par gange, så er der også den der blandt brugerne og frivillige, hvor at, vi passer på hinanden, så vi er også opmærksomme på, det er en af de kvaliteter, der bliver nævnt ret ofte. Altså, vi er et sted, hvor at der bliver lagt mærke til, hvis der er nogen, der lige pludselig ikke har været der et stykke tid. Og så spørger man lidt rundt og siger, hvis nu I ser dem og sådan et eller andet, kan I så ikke lige hive fat i dem og høre, hvordan det går, og om de ikke har lyst til at komme ned til en kop kaffe eller noget, sådan, så man ligesom får dem engageret igen og prøver at se, om man ikke kan finde ud af, om der er noget, man kan hjælpe dem med, hvis det er, at de virkelig er nede i en periode. Og det synes jeg er en stor kvalitet, at både brugerne og de frivillige er rigtig gode til at tage omsorg for andre, der kommer, og prøve at være opmærksom på, hvornår det er, de forsvinder ud, og prøve at se, om man kan få dem tilbage igen og engagere dem. Ja, jeg vil godt bare lige sige, fordi nu blev Sankt Hans jo blandt andet nævnt, og vi laver nogle af de der store aktiviteter også i bydelen, som vi er med til. Og det kræver selvfølgelig en masse hænder at gå ud og lave et bydelsarrangement med Sankt Hans Bål, som vi gør hvert år. Og i det synes jeg, der er en af de kvaliteter, der også er godt i forhold til at føle sig taget godt imod, sådan, når man er klar til det. Det er, at når vi skal løfte sådan en opgave, så er der ikke et hierarki. Det er en ting, jeg synes også, der bliver nævnt meget, når man snakker med frivillige og brugere. Der er ikke det der typiske hierarki, hvor at hvis jeg er frivillig, så er jeg højere oppe hierarkimæssigt end den, der kommer som bare bruger og så er med på dagen, eller den, der kommer er i aktiveringsprojekt, eller hvad det nu er, der er ens baggrund, som gør, at man engagerer sig. Der er vi bare en fælles frivillig trup på den dag, der er der for at hjælpes ad med at løse nogle opgaver. Og kan man kun give et par timer, så kan man kun give et par timer. Så er det er. Så er der nogle andre, der giver mere, der giver den fuld knald gennem næsten hele arrangementet, hele dagen nogle gange. Og der bliver stort set ikke set ned på, at der er nogen, der kun kan til en vis grad, eller der er nogen, der har brug for en pause undervejs eller et eller andet. Altså vi er med til sammen at løse opgaven sammen. Og det synes jeg er en kvalitet, som er rigtig, rigtig god i forhold til, at man ikke føler, at man ligesom, hvad skal man sige, skiller sig for meget ud, eller ikke kan indgå i det der fællesskab. Må jeg lige en kort kommentar, for som Jan han siger. Jeg kan huske, der var en gang, jeg ved ikke om det var nogle studerende, der kom og skulle kigge ind og undersøge i Sydhavnskompaniet. Og hvor en af kommentarerne de var, de stod sådan lidt forvirret rundt i rummet, og så sagde de, Jeg har sgu lidt svært ved at finde ud af, hvem der er hvem her. Og jeg kan huske, jeg blev så glad, og jeg blev så stolt, for jeg tænkte, så er der noget, der lykkes her. Fordi det er ikke sådan, og det tror jeg ikke, at man kan jo ikke med det samme, man træder ind i døren i Sydhavnskompaniet, så er det ikke nødvendigvis, at man kan se, at det er Brian, der er chefen. At det godt skal, der går lige et stykke tid eller sådan noget, men det er jo heller ikke sådan, at der er nogen, der skal være i tvivl om, at Brian er til chefen. Nej, men forstå mig ret, det er selvfølgelig en balancegang. Men jeg kan huske bare oplevelsen af at blive glad, som at man ikke nødvendigvis kunne se, hvem er hvem her. Og det er jo også en kultur, som man kan sige, jo selvfølgelig også har taget lang tid at lave. Men det er jo selvfølgelig også en kultur, der tager lang tid at fastholde og opretholde den her oplevelse af, at man ikke nødvendigvis kan se, hvem er hvem. Men at det her det også bygger på et ligeværdigt og et respektfuldt møde. Der er spørgsmål her. Jeg får den her, selvom den ikke virker, så skulle den køre ind på lydsporet. Ja, okay. Jeg er kantsyk og arbejder i en større boligforening og mangler rent faktisk en samarbejdspartner i forhold til en brugergruppe, som vi har rigtig, rigtig svært ved at håndtere. Det er jo ikke vores intention, at folk skal smides ud af deres lejemål. Men vi har samtidig alvorlige problemer med, at de kan begå sig, kan man sige, eller omgivelserne kan magte dem eller takle dem. Og vi mangler simpelthen i almenboliger, hvor vi har rigtig mange af dem, en kontaktflade eller nogen, der kan gå ind at være
være behjælpelige i forhold til kontakten og hvad der formidling til de her mennesker, eller at kunne få dem videre, fordi det er ikke altid kommunen, de kan banke på og lukke ind eller lukke sig ind. Så vi mangler virkelig, virkelig hjælp herude i almenboligerne. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Rødovre. Man kan sige, at i det boligsociale arbejde, der er der nogle steder, hvor der er en masse karrierer eller afdelinger, der er gået sammen, og så har de fået nogle lokaler, nogle faciliteter. De her beboerlokaler, nogle bruger dem bare til udlejning, men nogle bruger dem også til faste aktiviteter, ulige aktiviteter, og det er fint, hvis det kan køre på den måde. Nogle har i den enkelte karriere en lille smule, men ude i Sydhavnen, der blev vi startet til at gå på tværs af boligorganisationerne. Boligorganisationerne, de sagde fra starten af, at de må kun være med de første 3 år, for det arbejde, som vi kommer til at lave fremadrettet, det går for hele bydelen Sydhavnen. Det vil sige, de må ikke lave det, de kaldte accessorisk virksomhed, som går ud over de karrierer, som betaler for noget. Hvis det er bydelsdækkende, så må de ikke betale til det. Men vi har jo gjort det, som mange andre har i beboersammenhæng, at have nogle beboerlokaler, hvor der er mulighed for at komme og få mad, mulighed for at være med til aktiviteter, mulighed for at komme til at lave og udfolde sig i forhold til aktiviteter. Men jeg vil gerne være med til en snak efterfølgende. Ja. Det man kan sige i forhold til der hvor jeg bor, der er vi 5 boligorganisationer, der har været gået sammen i over 25 år, og vi har rigtig stor erfaring med det her. På trods af det, så har vi stadigvæk brugere, som vi ikke kan få fat i, eller som vi ikke kan hjælpe, fordi vi ikke kan formidle kontakten, hverken igennem kommunen eller igennem det boligsociale arbejde. Og de er virkelig, virkelig, virkelig lost. Jeg ved, at der er mange helhedsplaner, og ude i Sydhavnen har vi også haft en del helhedsplaner igennem årene, og nogle af dem går på netop at være opsøgende i forhold til dem, som isolerer sig, eller barrikaderer sig, eller har en krænkende og asocial adfærd. Og der har vi så også et samarbejde med de sociale viceværter, som er ansat i Sydhavnen, og de kan komme ud til nogen, og de tilbud, vi har, kan komme nogen til gavn og glæde. Og på den måde har vi haft mange, som har stået uden foran med social angst, og haft sådan lidt, ja, men jeg står lige og ryger en smøg, og så videre. Så er de kommet derned, og hen ad vejen, så er det lige pludselig kommet til, at nu tænker jeg på en som en krigsveteran med posttraumatisk stress og har været udsat for nogle forfærdelige ting. Så han kommer så, og det var netop et samarbejde med en boligsocial vicevært. I dag, der er han fuldstændig blomstret og har et netværk, og han har faktisk også fået et arbejde, og han deltidsarbejde, hvor han har ekstra antal timer i løbet af året. Men han blomstrer, og det han så siger, det er, fuck, I gjorde noget, der var en forskel for mig. Hvordan kan jeg pay back? Og så siger vi, det er der ikke nogen forpligtelse til, men hvis du har et ønske om det, så vil det være skønt. Og han er så også med, sammen med Jan, sammen med Andrea og andre gode folk, så kan jeg sige, jamen, når der kommer nogle nye borgere ind, så kan det godt være, at de kommer kravlende af nogle af dem. Men de borgere, som vi har, som enten er brugere, eller frivillige, eller aktiverede, de har en stor omsorg. Og de gør et langt større arbejde, end vi professionelle kan gøre. Men sammen kan de professionelle og de borgere gøre en rigtig stor forskel. Så jeg føler mig privilegeret, at vi har sådan et sted. Fordi at, det kunne jeg forestille mig, at I også kunne få glæde af. Og man kan sige, at det største problem er, at de her borgere kommer ikke til os. Nej. Altså, de kommer ikke kravlende. Nej, men det er også det, som jeg siger. Det er heller ikke alle af dem, der kommer kravlende hos os. Nogle gange er det en boligsocial vicevært, som kommer det op, fordi han har troet med, at skal have sådan over på naboens hund, eller hvad det måtte være. Så kommer boligsocial vicevært på hjemmebesøg, og der bliver snakket om, at vi vil gerne undgå en udsættelse af boligen, vi vil gerne sørge for, at du bliver her, og kunne du ikke tænke dig at prøve at komme ned eller møde nogle andre mennesker eller andet? Og så baner de, så det er brobyggende. Vi plejer at være brobyggende til psykiatrien eller til kommunen eller til alle mulige andre ting. Men nogle gange er det boligsociale viceværter, som sidder derinde. Og så er det brobyggende. Og så er vi med til at forebygge en udsættelse. Og det er det, som man kan, når man har nogle forskellige tilgange. Ja. Ja. Vi har jo rigtig mange tilgange. Ja. Udover det boligsociale arbejde, som ligger i kernen der, hvor jeg er.
Så kan man sige, at vi har nabohjælpe og naboambassadører, vi har udsatterådet, som opsøger dem, og alligevel har vi nogen, der falder fuldstændig igennem systemet, og som der ikke er nogen, der overhovedet samler op eller har kendskab til, før at de er et rigtig, rigtig stort problem. Ikke? Jeg tror bare, at vi alle sammen må sige, at vi må gøre, hvad vi kan, og se og lære af hinanden, og jeg synes også, at det er der nogen... Man kan sige, at den kobling, vi har mellem fagprofessionelle på forskellige områder og professionelle på aktivitets- og samværsområder og borgere, som har bevæget sig fra at måske have været i samme situation. Og så have nogle platforme, hvor de føler sig trygge og kan være i, hvor der er højt til loftet og en omsorg. Ja. Tiden flyver, så det skal være et sidste spørgsmål, hvis der er. Er der nogen, der sidder og brænder ind med det? Ellers? Har I noget? Andreas, du har... Ja, så vil jeg da lige afslutte, at jeg er stadigvæk den heldige lejer af en nyttehave, også ude i Sydhavnen. Og der kan jeg jo så takke Sydhavnskompagniet, fordi de kommer og hjalp mig i en periode, hvor jeg var deprimeret og absolut ikke havde overskud til at flytte nogle ting, der stod midt i det hele. Så når man tør at bryde nogle rammer og sige til mig, Andrea, selvfølgelig, vi plejer ikke at gå ud og gøre sådan og sådan, men du har været her så meget. Selvfølgelig vil vi hjælpe dig. Og så kom der sgu lige nogle frivillige ud og flyttede nogle ting for mig. Og det er jo bare sådan noget, man bliver så dybt taknemmelig. Og når jeg nu også er i den her forening, så er jeg jo selvfølgelig inviteret Sydhavnskompagniet ind, fordi at jeg har da lyst til at bringe det her budskab videre omkring, hvor godt man kan gøre tingene. Så tusind tak for, at I ville komme. Og nu skal vi jo også til at snakke om noget beskæftigelse. Jeg ved ikke, om I vil starte med det samme. Jeg tror, at vi siger tak her, så tager vi lige 5 minutter. Ja. Og så siger vi tak for det gode spørgsmål og det hele. Så husk det, ellers bliver det værste, det selv. Jeg skal nok få help!